fik altså kun 3 minutter i front i den her omgang. Deportivo La Coruña. Shelton, ikke offside. OB kontra stadigvæk Shelton. Vi har Due i feltet, og Kaká, der endelig Anders Due, men der kommer så også... Jeg tror, det var Lafita, der var med hjemme og rydde op. Jeg kan godt forstå, at de er vrede med Spanien, fordi Shelton kommer simpelthen for en offside-situation og overtager bolden for Kaká herude. Han skulle bare lade den gå, eller tage Kaká holde den der fart, han havde i den. Der må vi erkende, at den irske linjevogter Douglas ikke var helt på højde med situationen, hvis vi skal tage de neutrale øjne på. Eller åbne for dem, nok nærmere. Men i hvert fald hjørnespark. Anders Due. Johansson, og der er 2-1. Ja, OB er foran. Fantastisk. OB vinder kampen på bare 1,5 minut. Og igen en dødboldsituation, som afgør det her for OB. De kommer foran med 2-1. Her hvor der mangler 2 minutter til pausen. Og det er et